Her kommer en video om syre og baser. Det er den første ud af 2, så derfor hedder den del 1. Den handler om definitionerne på syre og baser, om hvordan de reagerer med vand, og hvordan en syre reagerer med en base. Videoen er lavet til 1. Q på Odense Katedralskole i skoleåret 2014-15, og faget det hedder naturvidenskabelig faggruppe, en F, og jeg hedder Oline. Definitionen på en syre, det kommer her. En syre, det er et stof, og det her stof, det kan afgive NH+. Der skal stå der. Og H+, det hedder jo en hydron. Sådan. Omvendt så er en base, det er også et stof, men det her stof, det kan optage hydroner. Ja, strengt taget skal det her også være i flertal, så det er også H+'er. Sådan. For at finde ud af, om et stof det er en syre eller en base, så skal man altid tænke på denne her definition og prøve at finde ud af, kan stoffet afgive hydroner, eller kan det optage hydroner. Og det gør man altid ved at lade det reagere med vand. Så derfor er det næste eksempel, hvordan en syre det reagerer med vand, og hvordan en base det reagerer med vand. Og eksempel på en syre, det bliver saltsyre, og saltsyre det har formlen HCl. Og i ren form, der vil det findes som en gas. Det lader vi reagere med vand, og vand det er jo så flydende. Og det, der er reaktionsprodukterne, det er kloridioner, som nu er opløst i vand. Og så er det noget, der hedder H3O+, som også er opløst i vand. Alle ioner skal jo være opløst i vand. Det, der er sket, det er, at syren, den gør det, som syre kan. Den afgiver nemlig et H+, og det afgiver den til vand. Det kan man skrive sådan her. Og resultatet, det ser vi jo på den anden side af reaktionspilen, hvor det, der er tilbage fra HCl, det er Cl-, og det vand så bliver til, når den optager NH+, det er H3O+. H3O+, det kalder vi oxoniumioner. Eller en oxoniumion. Og Cl-, det var jo kloridion. Så det er det, der sker, når en syre reagerer med vand. Og der vil faktisk altid dannes oxoniumioner, når man har syre blandet sammen med vand. En base, den kan jo omvendt sig optage hydroner. Og hvis vi bruger ammoniak som eksempel, så er ammoniak, det hedder NH3. Det er også en gas. Hvis den reagerer med vand, så bliver det til. Og nu skal man jo egentlig have pilen den anden vej, fordi basen kan jo optage H+. Så nu laver pilen den her vej og skriver H+. Og så bliver resultatet jo NH3 med en ekstra H+. Det vil sige, nu er det NH4, og så får du ladningen plus. Så er det pludselig blevet en ion, og ioner de er jo opløst i vand. Vandet derimod, det har afgivet en H og en plusladning. Og det, der er tilbage, det må så være OH med en negativ ladning. Det er også en ion, så den er også opløst i vand. Navnene, det bliver så nu ammoniak. Ammoniumion. Og OH-, den hedder hydroxid.
Og det er det samme som med oxonumionerne ovenover, at når der er tale om baser, der reagerer med vand, bliver der altid dannet hydroxidioner. En meget almindelig base, som man tit bruger i forsøg i kemi på gymnasiet og på HF, det er natriumhydroxid. Og natriumhydroxid reagerer på samme måde, men alligevel er det lidt sværere at skrive reaktionsskemaet. Og det skyldes, hvis vi lige tager det som eksempel, at natriumhydroxid det faktisk er et salt, der ser sådan her ud. Og det vil sige, at det er jo i fast form. Hvis man drysser natriumhydroxid ned i vand, så går det i opløsning, ligesom mange andre salte gør, når man drysser det ned i vand. Og så bliver det til natriumioner og hydroxidioner. Det skriver man sådan her. Man skriver ikke vandet med, fordi det reagerer ikke, det opløser det bare. Så det man gør, det er, at man skriver, at nu er det blevet til natriumioner, og de er jo opløst i vand. Og det er blevet til hydroxidioner, og de er også opløst i vand. Så på den måde viser man indirekte, at der skal noget vand til, for at denne her reaktion sker ved at skrive AQ efter ionerne. Men der kan man jo ikke se, at det reagerer som en base. Det man så kunne sige, der sker bag